Halløj, og det her er en video om en rute. Nu skal du se igennem en rute. Man kan vel nok se noget, det håber jeg. Jo, det kan man godt. 2 sekunder. Det er bedre. Det var mig. Det gyldte mig. Jeg er oppe i militærskole. Jeg er allerede gået over til. For det så lang tid. No. Ikke sådan nogen, man gør sådan her med subscribe eller skrive om det her. Det tror jeg nemlig der. Det sådan gør jeg. Ikke til videre. Sådan er nu. Sådan er nu. Hvad?